الحمد لله ولا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Vi har set den sidste stykke tid, hvordan bandekrigen har eskaleret. Der er skyde næsten hver eneste dag, og det har nogle steder skabt frygt hos befolkningen. Vi har også læst og set, at mange bandegrupper indeholder muslimer. Muslimer dræber hinanden, eller dræber ikke muslimer, på vegne af noget, som er nytteløs. En sag, som vil ikke gavne en muslim til dommedagen, når man skal stå foran den almægtige Allah Azza wa Jal. Denne korte påmindelse er til de muslimer, som er med i bander. Men denne påmindelse er ikke for at være nedladende, men udelukkende, fordi vi elsker jer for Allahs skyld. Vi er en umma, som er kaldet til hinanden for Allahs skyld. Det er vigtigt, at man som en muslim giver råd til hinanden, og det viser kun, at man ønsker det bedste for sin bror. Jeg er ked af at sige mine brødre i islam, men I har fejlet, hvis I tror, at succes i denne her dunya, i denne her verden, og det næste liv er igennem bander. Wallahi, banderne er ikke jeres rollemodeller. Jeres rollemodel, nemlig Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi, har aldrig nogensinde opfordret muslimer om at dræbe hinanden på vegne af for eksempel narkotika. Ingen profeter har nogensinde kaldt til det her budskab. Tværtimod, de har kaldt til det modsatte. At vi skal tilbe en Rabb, en Herre, en Skaber, og det indebærer, at vi adlyder Allah Azza wa Jal og hans profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samtidig har Muhammad sallallahu alaihi wasallam også lært os, at vi skal have kærlighed til hinanden som brødre, wallahi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sagde, de troende er ligesom strukturer, hvoraf hver af delene støtter de troende indbyrdes i deres venskab, nåde og kærlighed. De er ligesom en krop. Hvis en del af den klager, vil resten af kroppen også holde sig vågen i feber. Men hvor er denne her kærligheden i dag? Hvor er kærligheden hen i dag, når man dræber og skyder efter hinanden? På vegne af noget, man har lært, og som ligger til bunds i blandt andet Amerika. Vil man hellere følge og blive inspireret af de gangsterfolk i for eksempel Amerika, som ikke engang tror på Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi? Vil du gerne have, at dine kommende børn skal have disse som rollemodeller? Men en sand muslim, som frygter Allahu tabaraka wa ta'ala, han ser op til blandt andet Abu Bakr. En muslim, som frygter Allahu Azza wa Jal, han ser blandt andet op til Umar Khattab. En muslim, som er kaldet til Allahu Azza wa Jal, han ser op til Khalid bin Walid. Så derfor skal man spørge sig selv, hvor meget ser vi op til de her personer i dag? Muhammad sallallahu alaihi wasallam er sendt som en barmhjertighed til denne verden. Allah Azza wa Jal, han siger i Koran, kun af barmhjertighed mod alverden har vi sendt dig ud. Lever vi op til det her, mine brødre? Hvordan skal vi vise smukheden af islam, når vi viser hårdheden af dunya? Islam af Wallahi er kun smuk, og for at vise denne smukhed og retfærdighed, så skal man efterleve islam. Du bror, du er en del af ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og vidste du, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam var bekymret for os? Vidste du, at Muhammad sallallahu alaihi wasallam tænkte på os? Vidste du, at Muhammad sallallahu rabbi wa salamu alayhi, han græd for os? Da Allah Azza wa Jal nedsætte det vers til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hvor Allah siger, så fulgte der efter dem en generation, som forsømte bønnen
og fulgte det onde begær, men snart skal de møde deres ødelæggelse. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde i Qur'an. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde i Qur'an: O Jibril, vil min umma forsømme salat? O Jibril, vil min umma forsømme salat? Jibril sagde: Ja Muhammad, der vil komme folk fra din umma, som vil sælge hele deres din for en nem pris af den her dunya. Og hvad gør vi i dag? Vi gør lige præcis det, Muhammad sallallahu alaihi wasallam græder over. Vi gør lige præcis det, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam har advaret os imod. Vi gør lige præcis det, som Muhammad sallallahu alaihi wasallam var bekymret om, nemlig sælge vores din på grund af dunya. Sælge vores din på grund af narkotika. Sælge vores din på grund af hash. Så hvordan kan vi stå foran Muhammad sallallahu alaihi wasallam og se ham i øjnene til dommedagen, når vi har taget andre som rollemodeller end ham? Fordi en af de første ting, som vil blive afregnet til dommedagen, vil være drab. At du dræber en uretfærdigt. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, på dommedagen vil den dræbte holde på morderens hoved, og blodet vil strømme ned fra ham. Allah vil bringe denne person foran Allah og vil spørge: Ja Allah, spørg ham, hvorfor han dræbte mig. Så hvad skal man sige til Allah tabaraka wa ta'ala, man får det her spørgsmål? Vil du sige, jeg dræbte ham? Vil du sige til Allah azza wa jal, jeg dræbte ham på grund af narkotika, jeg dræbte ham på grund af hash, jeg dræbte ham på grund af hævn? Og derfor skal man spørge sig selv, vil man være i stand til at forsvare sig selv til dommedagen? Allahu azza wa jal beskytter os. Men man skal vide, at det er aldrig for sent at vende tilbage til Allah, medmindre din sjæl er taget. Allahu azza wa jal elsker dem, som søger tilgivelse hos den tilgivende Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah han siger i Qur'an: sig, mine tjener, I som er gået for vidt med hensyn til jer selv, opgiv ikke håbet om Allahs barmhjertighed. Allah tilgiver alle synder. Han er den tilgivende og den barmhjertige. Derfor er det vigtigt inden for den her påmindelse, en vigtig påmindelse: vend tilbage til den, der giver liv og død. Vend tilbage til den retfærdige, den mest barmhjertige, den mest tilgivende. Start med at lave tawba, angre og søge tilgivelse hos Allah tabaraka wa ta'ala, og udføre din salat, fordi den vil få dig væk fra synder, og man dermed inshallah opnår den oprigtige kærlighed og frygt til Allah azza wa jal. Udfør de handlinger, som Allah elsker, og dem som Muhammad sallallahu alaihi wasallam har vist os. Allah tabaraka wa ta'ala tilgiver os alle og gør os iblandt dem, som vil indtræde Jannah sammen med Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og husk på Allah, I brødre, det er ikke en påmindelse for at være nedladende, men udelukkende fordi vi elsker jer for Allahs skyld, og vi elsker, at vi skal indtræde Jannah sammen med Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og Allah subhanahu wa ta'ala rettede os alle til den lige vej, den vej som alle profeterne fulgte, den vej som Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lært os. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.